Live fra Langelandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo. Vi er fortsat på Bodegade, og nu har jeg altså sat mig godt til rette, og det har jeg herinde ved den her bibod, kan man vel næsten kalde den. Og her der sidder jeg sammen med dig, Martin. Og Martin, jeg læste forleden dag, at op i Nordjylland, der var nogen og 120 mennesker, som i løbet af den seneste uge havde ringet 112, fordi de var blevet stukket af en vips eller en bi. Er det noget, du oplever også, at der er mange, der kommer herind, fordi de er blevet stukket? Sidste år havde jeg omkring 30, der blev behandlet med det lille plaster, jeg har. I år har jeg haft 2. Så på grund af vejret har det været rimelig stille og roligt for festivalgæsterne. Så jeg kunne forestille mig, at dit salg også var meget, præget af vejret. Altså, hvis der ikke er vips og bier, så går det vel ikke så godt her. Gør det det? Det er du fuldstændig ret i. Hvis det er dårligt vejr, og det blæser meget, så bliver vipsene hjemme. Og så får jeg ikke solgt særlig meget. Men det er jo rart at have sådan et plaster, hvis uheldet skulle være ude, og bare have det liggende i reserve som en lille forsikring derhjemme. Så man kan sige, mens vi andre måske er glade for, at bien og vipsen bliver hjemme, så er du måske en lille smule ked af det. Vi må heller lige fortælle, Martin, hvad det egentlig er, du sælger, fordi det er et specielt lille plaster mod bi- og vipsestik. Kan du forklare, hvad det går ud på? Det kan jeg godt. I gamle dage, der brugte man en fugtet sukkerknald ovenpå et vipsestik. Sukker har en fantastisk evne til at trække giften ud af huden. Men sådan en sukkerknald har det også med at smuldre og gå i stykker og kan tiltrække andre vipse. Så jeg har pakket det ind i et stykke plaster. Der ligger en lille sukkermembran inde i hvert plaster, som man lige fugter. Du kan jo komme med din hånd, så kan vi sætte det på der. Nu leger vi, du er blevet stukket der. Det er heldigvis ikke. Så vi tager plasteren, putter lidt vand eller spyt på. Sætter det oven på stikket. Og snip, snap, snude, slut med at tude. Så lader man det sidde i en time, og så er det trukket det meste af giften ud, og derved undgår du smerter i hævelse. Det er ret smart, må man sige. Nu kan jeg så heldigvis ikke mærke effekten af det, kan man sige, heldigvis for mig. Når der nu ikke er festival her, hvad beskæftiger du så med? Er det så også ude og prøve at sælge de her plaster? Jeg samarbejder med et firma, der står for hele salget herhjemme, så jeg har ikke så meget med det at gøre. Jeg koncentrerer mig om udlandet, og så har jeg et job ved siden af. Mange tak for snakken, Martin, og held og lykke med resten af festivalen. Jo, tak skal du have, og god festival. Tak skal du have. Diablo Festival Radio. Lyden fra Langeland i din radio.